My face above the water. My feet can't touch the see the sands on the horizon every time. Wave after wave, wave after wave. Slowly drifting, and it feels like I'm drowning. Pulling against the stream, pulling against the wave. Så er vi fandme. Jeg er fandme glad for, mand. Hvad så, Milo? Er vi klar, Milo? Kom så, drenge. Ja. Helvede, mand. Hey, giv mig lige en taske. Her, Milo. Ja, da. Hey, Milo! Nu skal jeg også lige lukke på gasrummet, når det er. Ja, det er fint, det ved du godt. Kommer lige derfra. Ja, ja. Vigtig mand. Milo! Kom her. Er du her? Har vi noget at drikke? Det ved jeg ikke. Har vi? Det ved jeg ikke. Milo? Hvad? Hvorfor er det til mig? Lad mig se, du er yngst, du sidder tættest på... Gør det nu bare, Milo. Milo. Milo? Det er derude, ikke? Hvad hedder det? Ja, der lortet. Magnus? Ja. Kom lige. Vi har masser af mad, ved du hvad vi mangler? Så skal vi bare have noget kaffe. Cool. Masser af Milo, hvad så du laver, mand? Det får godt være til det der seriøst. Lad nu være. jeg er helt sikker, mand. Jeg skal ud og spille bold. Kom nu, Milo, mand. Ja, godt kast. Gå long, Milo. Har du den, Milo? Ah, den! Det er lækkert at komme og spille bold. Magnus? Ja, helt lækkert. Åh, lækkert at ligge ned der. Er I sultne? Ja, helt sikkert. Så jeg skulle ud og sætte op igen. Hvad fanden er det her? VOS. Milo. Jamen, jeg har I lagt det her? Det har sgu da ikke været der hele tiden. Ja, det er sgu ikke. Så har vi noget til døren, jo. Hold kæft, det smager godt. Jamen, skal vi ikke have noget at skylle ned med? Det er fandme den bedste idé, du har fået i dag, Emil. Emil, en træer. Godt. Skål, dreng. Skål. Skål. Kan vi ikke se den der video der? Endnu en fantastisk idé, Emil. Ja, hvad ser man på? Godt lide musikken. Vi skulle da også tidligere nede i Brugsen. Kender I noget til det her? Hvad fanden sker der? Vi skulle da blive overvåget. Der er en eller anden, der har løgn med os. Det er ved stranden. Ja, det skulle være stranden, er det? Fuck, det er jo tæt på. Hvad fanden var det? Det er Jesper. Det er så fuck. Det er sygt meget Jesper, der tager pis på os igen. Jesper. Det er vores nabo, Jesper. Hvorfor? Ja, fordi jeg lader så meget pis med ham. Det er i hvert fald klamt. Vi skal sgu have nogle flere øl, Mikkel.
with me.